Hvis vi skal gå et skridt videre i forhold til det og grave os lidt ned i, hvordan vi så skal forstå os selv og vores bevægelser, jamen så drejer det sig altså om en hjerne, der bevæger sig, eller som kan bevæge en krop og interagere med omgivelserne og få sensorisk information tilbage, perception tilbage omkring den verden. Det er de to ting, som vi har brug for at kunne fungere effektivt i forhold til denne her verden. Ikke? Og det betyder også, at vi altså har en tæt integration imellem perceptionen på den ene side og motorikken på den anden side. Og det er en interaktion, der hænger meget, meget tæt sammen, så vi faktisk, mener jeg, ikke kan forestille os en perception, uden at vi har bevægelsen på den anden side, eller bevægelsen, uden at vi har perceptionen på den anden side. Det hænger meget, meget tæt sammen. Eksempler på det, det er, at hvis vi tager sådan noget som vores syn, så ved vi, at hvis man fastlåser øjnene fuldstændig, så vil lyset kontinuerligt falde ind på de samme fotoreceptorer i retina, og de vil efterhånden adaptere og holde op med at sende information videre tilbage til nervesystemet. Derfor så har vi faktisk indbygget i vores motoriske system, at øjnene de hele tiden bevæger sig en ganske lille smule, og sørger for, dermed for, at lyset det falder ind på lidt forskellige fotoreceptorer, så vi ikke får denne her adaptation. Så vi har brug for bevægelsen for at kunne få den optimale perception hele vejen igennem. Den anden vej rundt gælder det også. Vi har brug for perceptionen, vi har brug for sanserne for, at vores motorik den kan fungere. Det her det er en efterhånden rigtig god ven, Ian Waterman, som var så uheldig for 30-40 år siden nu, da han var 19 år gammel, at miste al sensorisk information fra faktisk halsen og nedad. Han fik en maveinfluenza formodentlig, og fik dermed dannet antistoffer, der angreb hans dorsalrodsganglier og destruerede alle de sensoriske nerveceller, der ligger der. Så han har fuld motorisk funktion, sådan set alle de motoriske nerveceller, de er der, men alle de sensoriske nerveceller, de er altså faldet væk. Han kan intet føle fra halsen og nedad. Det skete fuldstændig akut. Han stod i en slagterbutik på øen Jersey, og der beskrives det altså, at han lige pludselig faktisk mistede denne her følesans. Der er det interessant, hvad sker der i den situation? Ikke? Hvad oplever man, når man lige pludselig mister følesansen? Ikke? Umiddelbart så ville man sige, jamen, så følte han, at han blev følelsesløs eller noget i den stil. Overhovedet ikke. Det, der skete, det var, at han ikke kunne holde balancen. Han kunne simpelthen ikke blive stående på benene. Han faldt sammen og lå bare på gulvet og kunne stort set ikke røre sig overhovedet. Når han efterfølgende prøvede på at lave bevægelser, for eksempel at gribe en bold eller sådan noget, så forsvandt hans hænder bare i alle mulige retninger. Han kunne overhovedet ikke styre bevægelserne. Og det tog faktisk et år for ham at lære at lave bevægelser igen. Og det er det, han fortæller om i det der første klip. Nu har jeg ikke rigtig sat lyd på, men I kan se ham fortælle, at det, der han gjorde først, det var, at han lå der i hospitalssengen og prøvede på at finde ud af, hvordan han kunne komme op og sidde. Og for at gøre det, så blev han altså nødt til at koncentrere sig om sine mavemuskler, og blev nødt til at kigge på mavemusklerne, og så kunne han så se på huden, når mavemusklerne de aktiverede sig. Og det gjorde så, at han kunne sætte sig op ved virkelig at koncentrere sig om at få spændt musklerne. Han udregnede altså simpelthen den strategi, han skulle bruge for at komme op og sidde i sengen. Og så fortæller han også om, hvordan han så blev så glad for, at han kom op og sidde i sengen, at han glemte at koncentrere sig om det, og så faldt han ned igen, ikke? Og det, han så fortæller her, det er, at det stadigvæk er sådan i dag. Han bliver stadigvæk nødt til, for hver eneste bevægelse, han laver, at lægge en strategi for, hvordan han skal lave denne her bevægelse. Han bliver nødt til hele tiden bevidst at gennemtænke de bevægelser, som han skal lave, og så ved hjælp af synet gennemføre de her bevægelser. I det øjeblik, han ikke har synet, så er han faktisk fuldstændig fortabt. Så kan han ikke lave de her bevægelser. Han har altså brug for hele tiden at styre bevægelserne meget, meget intenst og meget bevidst. Det betyder også, at det opfylder hele hans bevidsthed, det at skulle lave de her bevægelser. Så han kan ikke lave to ting på en gang. Han kan ikke koncentrere sig om at skulle både tale og gå og gøre flere ting samtidig. Han bliver nødt til udelukkende at lave den ene ting, som han koncentrerer sig om. Men han har lært, og det er unikt. Der er mange andre, eller der er ikke mange andre, der er enkelte andre patienter rundt omkring i verden, som har
fået den samme type af lesion som han. De sidder alle sammen i kørestol og har hjælpere og er på plejehjem osv. Han er den eneste, som vi kender til, som har klaret at træne sig selv op til at fungere igen. Og det gør han altså ved at bruge enorm viljekraft. Altså, han er virkelig et sejt menneske på alle mulige måder, ikke? Som bare ikke vil give op. Og det betyder også, at den bog, der er skrevet om ham, den hedder Det daglige maraton. Stolthed og det daglige maraton. Fordi det er et dagligt maraton, han gennemlever for at kunne lave de her bevægelser. Det, som han siger selv, det ville være meget nemmere for ham bare at give op. Og så sidde i en kørestol og have plejepersonale til at tage sig af ham. Men det vil han simpelthen ikke. Han vil selv. Også selvom han godt ved, at det er allerhelvedes besværligt, det her. Ikke? Lige for at vise den anden her lille videoklip fra ham, hvor han kommer gående, der kan I se karakteristisk også den måde, han går på. Han løfter fødderne fantastisk meget, så har han hvide sko på. Og det har han, fordi så kan han se fødderne. I det øjeblik, han ikke ser fødderne, så er han simpelthen ikke i stand til at gå på nogen fornuftig måde. Så en bakke i hånden, og så er han fuldstændig hjælpeløs, fordi han skal altså se fødderne for at kunne lave det her på en fornuftig måde. I kan se, når han skal ind og løfte en ting, som jeg gør, uden de helt store problemer, der skal han altså hver gang tænke sig om. Han skal tænke på, hvordan han sætter sine fødder, og så sørge for, at han har et godt tyngdepunkt, før han begynder at række ud og løfte noget op. Fordi han ved, når han løfter et eller andet, der er tungt, så vil det flytte hans krops tyngdepunkt, og så risikerer han at falde, hvis han ikke sørger for at spænde op først. Alle de der ting skal han beregne først. Sådan noget som at løfte denne her, som jeg gør uden de helt store problemer, og kan holde om den på alle mulige måder. Den måde, han gør det på, fordi han ved ikke, hvis han ikke kigger på den, om han overhovedet klemmer nok. Den måde, han gør det på, det er simpelthen at se på, hvor meget fingeren den bliver deformeret, og han ser på, om den nu bliver hvid huden omkring der, hvor han klemmer, og det bruger han til at vide, at han rent faktisk klemmer omkring denne her ting, for at han er i stand til at løfte den. Og det betyder altså, at han også kommer til at bruge langt mere kraft, end det er nødvendigt for at løfte alle de her ting. Så han går rundt og bruger masser af muskler til stort set ingen verdens nytte, og han har enorme problemer med de der æg, og det er derfor, de er der ikke, fordi han netop kommer til at klemme for meget omkring alt ting for at løfte, så han er ikke glad for at løfte æg, skal jeg hilse at sige. Så det er en fascinerende historie, synes jeg. Altså, det er nu 30-40 år, han har levet med denne her sygdom. Han siger selv, at det er fuldstændig uforandret. Det samme, han skal gøre hver gang, når han skal lave en bevægelse. Han skal tænke den igennem, han skal koncentrere sig om. Det har ikke ændret sig overhovedet. Det betyder med andre ord, at han har ikke lært noget. Hans hjerne er ikke blevet automatiseret, blevet bedre til at lave de her bevægelser, som alle vi andre, vi oplever, når vi starter med at lave nogle bevægelser, vi ikke er vant til. Så efterhånden så bliver det nemmere og nemmere, og så behøver vi ikke at have bevidstheden omkring det. Så kan vores hjerne styre det, uden at vi selv skal være bevidste omkring det. For ham der er det altså hver gang en ny bevægelse, så er det altså en ny strategi, han skal opfinde. Og så bliver han nødt til at bruge den strategi efterfølgende på en fuldstændig bevidst måde. Vi prøvede at udsætte ham for nogle nye ting, som han ikke havde prøvet før. Det synes han faktisk er vældig morsomt at sidde og lege med, hvordan kan man nu løse denne her opgave, som for eksempel, at vi fik ham til for første gang i hans voksne liv at kaste med en bold. Og I kan forestille jer problemet. Første gang han gjorde det, han sad nede på gulvet, fordi ellers så tog han ikke. Og der var puder omkring og så videre. Der løftede han bolden, og så fortsatte han bagover, fordi han havde glemt at lige tage højde for, at når armen den kommer derop, så trækker den altså gevaldigt i kroppen, så han endte nede. Ikke? Men næste gang så var han forberedt på det, ikke? Så derfor så fik han spændt op, og han gjorde det forsigtigt og så videre. Ikke? Og så kom det mest fascinerende, som vi ikke havde tænkt over overhovedet. Han havde sådan set ikke noget problem med at styre hånden, fordi det kunne han gøre visuelt på en ganske udmærket måde. Det, han havde store problemer med, det var at finde ud af, hvornår han skulle slippe bolden. Jeg ved ikke, hvad det er, der får os andre til at finde ud af, hvornår vi skal slippe bolden i den der bevægelse, men han kunne stort set ikke finde ud af det. Så enten blev bolden hængende i hånden, og så røg den ned, og så slap han den dernede, eller han kom til at slippe den halvvejs henne, osv. Så hele den der timing at finde ud af, hvornår bolden den skal slippes, den skulle han altså sidde og arbejde med i. Jeg tror, han arbejdede med det i 2-3 timer, før han sådan fik det helt rigtigt, og så kunne han så gøre det hver gang. Ikke? Det, han så gjorde, det var, at han faktisk gjorde det med begge hænder,
Fordi det endte så med at være hans strategi. Han kunne simpelthen ikke koncentrere sig om kun at gøre det med det ene, så han sad sådan der og kastede på den måde. Ikke? Så der er masser af spændende, fascinerende ting, man kan få god forståelse af.